Det her er episode 63. Undgå de 8 mest typiske fejl i styrketræning med Søren Elton. Stærk og smertefri er podcasten for dig, som vil lære mere om styrketræning, smerte, kost og sundhed på en nuanceret måde uden magiske løfter. Jeg er din vært, Jakob Biermann fra Maxa.dk, og jeg håber, at du vil nyde denne episode. Velkommen til. Tak. I den her episode skal vi tale om, hvordan man kan undgå at lave de 8 mest typiske fejl i styrketræning, sådan som vi umiddelbart ser det. Der er selvfølgelig rigtig mange forskellige fejl, som folk laver, og i virkeligheden så er det jo mange nuancer, som gør, at afhængig af konteksten, så kan det nogle gange netop være en fejl, og andre gange være meget passende for den motivation, målsætning, position, udgangspunkt, man nu engang er i. Det, der typisk sker, når folk starter med at styrketræne, det er jo, at man har et stort gå-på-mod. Man kører på i en periode. Rigtig mange oplever ikke at få nogle særlige resultater ud af det, og melder sig derfor ud. Og det synes vi jo er synd, fordi vi jo mener, at styrketræning er noget, som ville kunne hjælpe mange, og at man også med relativt få midler og en lidt sådan fokuseret indsats, ville kunne have stor fleksibilitet i ens hverdag, ikke bruge ret meget tid på træning, men få et meget bedre resultat ud af det. Og det er selvfølgelig de forskellige opmærksomhedspunkter, vi vil prøve at gennemgå i dag. Men inden vi gør det, vil du så ikke fortælle kort om dig selv? Jo, det vil jeg gerne. Mit navn det er Søren Elton, og jeg arbejder som personlig træner i Maxa. Stærkt. Ja. Yeah. Vi kaster os direkte over nummer 1, som handler om ustruktureret træning uden noget mål. Og man kan sige, det er måske ikke det, at man ikke har noget mål, som i sig selv er vigtigt. Men især det her sådan lidt kendte citat, if you fail to plan, you plan to fail. Og det er jo i hvert fald noget af det, som gør sig meget gældende, at det bliver det, jeg nogle gange kalder tilfældig træning, tilfældige resultater. Kan du ikke sætte lidt flere ord på det? Jo, jeg sad også lige og tænkte på, det var så dit citat, jeg sad lige og tænkte, er det egentlig dig, jeg har hørt det fra oprindeligt med, ja, tilfældig træning giver tilfældige resultater. Og som du siger, det er ikke fordi, man behøver at have noget super konkret mål med det, man laver. Men man skal jo nok helst have en anden form for retning. Og når du så har den retning, så skal du finde ud af, hvad skal jeg så gøre? Hvad kan jeg fokusere på for at få mig tættere på det mål, jeg i sidste ende har? Og bliver det lidt for bredt, lidt for vagt, jamen, så ender man med at måske gøre en masse ting og have fokus på en masse ting, som ikke giver så meget mening i forhold til det mål, man har, eller i hvert fald fjerner noget fokus fra nogle af de store sten, man skulle have hugget lidt i først, eller nogle af de lavest hængende frugter, man kunne have plukket, for rent faktisk at komme tættere på målet. Klart. Så noget af det, man kan overveje, er jo selvfølgelig, jo mere specifikt mål man har, jo mere specifik skal planen være. Mm. Mens hvis man har et lidt mindre specifikt mål, så kan man godt gøre det mere ustruktureret. Men sandsynligheden for, at man kommer i den retning, man gerne vil, hvis man ikke har overvejet, hvad man gerne vil have ud af træningen, er selvfølgelig lavere. Ja. Et eksempel på to specifikke mål, som jo er meget udbredte, så kunne det være, at man gerne vil være stærkere i nogle bestemte bevægelser eller øvelser, eller at man gerne vil have mere muskelmasse i nogle bestemte muskelgrupper også. Et mere uspecifikt mål, det kunne være, at man gerne vil være sundere. Hvis ikke det er nærmere defineret, hvad det består af, så vil nærmest al bevægelse jo bidrager til, at man er sundere, end hvis man ikke bevæger sig. Ja. Og på den måde er det jo ikke sindssygt vigtigt, præcis hvor mange gange om ugen man træner, og hvordan progressionen ser ud fra uge til uge. Men at have et træningsprogram, at have reflekteret over, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have ud af min træning, vil for rigtig mange jo være et godt første skridt. Og så måske vigtigst af alt, passer de to ting sammen. Altså, hvad er det, mit mål er, og hvor meget har jeg så struktureret det? Men tanken om, at man skal følge en bestemt app, eller at man skal have et meget avanceret Excel-ark til at styre ens træning, det er selvfølgelig unødvendigt for langt de fleste. Ja, det er jo netop det der med, jeg synes det er egentlig meget godt at tænke, at man lige i hvert fald reflekterer over, hvad er det, jeg gerne vil opnå? Hvorfor gør jeg det, jeg gør? Og allerede der, jamen, så kommer du til at skille noget fra og tilføje noget andet, fordi det er nok hurtigt går op for dig, der er noget, der giver lidt mere mening end andet. Og så også det der med, at det er jo altid sådan en hårfin balance. Det er jo ikke enten eller, netop som du siger, jamen, er man for eksempel meget ny, og ens mål til at starte med hedder øget sundhed,
meget bredt. Det kan være svært lige at sige, hvad er det, hvordan definerer vi det? Og så et sted at starte, det er jo at sige, når jeg bevæger mig ikke så meget, jeg øger mit fysiske aktivitetsniveau. Og hvis man så bliver grebet af noget, det kunne være løb, cykling, styrketræning, hvad det nu måtte være, så bliver man mere specifik i, når okay, hvordan skal jeg så sætte det her op? Ja, hvor men til at starte med, ja, lige præcis, have en eller anden sådan basis forståelse for, hvad er det egentlig, jeg er gået ind til, og hvad kan jeg bruge det til? Ja, ja, fordi man kan jo sige, det er jo ikke, fordi der er noget galt i, at tilfældig træning giver tilfældige resultater. Nej. Det skal bare harmonere med, hvad man gerne vil have ud af det. Ja, de fleste har jo trods alt nok nogle relativt specifikke mål. Og det er jo der, hvor at, så ender du med at den indsats, du lægger i det, ikke helt giver det udbytte, du havde regnet med, fordi det nok var lidt for tilfældigt, det du lavede, i forhold til dit mål i hvert fald. Præcis. Lad os gå videre til nummer to. Nummer to hedder, at man ikke har noget fokus på teknikken. Ja. Altså, hvordan løfter man vægten? Ja. Der kan vi jo bruge det at blive stærkere som et eksempel. Det er ikke fordi, at der nødvendigvis er en universel teknik, der er den rigtige, men ud fra dit mål og din kropsbygning for eksempel, jamen så er der nok nogle teknikker, eller på et spektrum, noget teknik, der er mere korrekt for dig end andre, i forhold til at løfte så effektivt som muligt. Ja, og jo mere effektivt, støtter dig i dit mål. Ja, lige præcis. Jo mere effektiv du er i det, du laver, jamen jo tungere vil du nok også kunne løfte, og så vil du kunne udtrykke og opbygge styrke bedre. Ja, så man kan sige, at det med at fokusere og optimere ens teknik, skal jo passe med både det niveau, man har, ens kropsbygning, ens målsætning, men det er jo nok den hurtigste måde at få mest muligt ud af den øvelse, man allerede laver. Teknikken har selvfølgelig så set forskelligt ud fra person til person, også i den samme øvelse, men også om målet er netop muskelmasse i en bestemt muskel, eller om det er styrke, altså at løfte flest muligt kilo. Men det at arbejde med ens teknik, uanset om det er med vejledning, fysisk vejledning, online vejledning, se video og læse en bog, uanset hvor man nu er, vil være noget, som for de fleste gør rigtig stor forskel på træningsoplevelsen. Altså jeg har oplevet mange, mange gange, flere end jeg kan tælle, at der kommer en ny klient til mig, uanset om det er nybegynder eller avanceret, som bare slet ikke kan lide at squatte, og synes, det er så død irriterende. Dårlige øvelser, og forstår slet ikke, hvorfor der er det her hype omkring, at alle mulige siger, at det er en god øvelse. Hvor det ret hurtigt viser sig, at personen har squattet på en måde, som slet ikke passer til deres kropsbygning. Ja. Meget klassisk stillet op, så er det jo typisk en person med lidt længere lårben og en lidt kortere overkrop, men som har fulgt de her meget gængse regler om, at man skal stå i cirka hoftebredde med fødderne pegende fremad, og stangen liggende var ved at sige oven på hovedet, ikke? Men i hvert fald højt op på nakken. Ikke? Og der er ikke noget galt i at stå sådan eller løfte sådan, hvis man kan. Men det kræver en meget stor smidighed og typisk også en kropsbygning med lidt kortere lårben, altså fra knæ til hofte, og en lidt længere overkrop, altså fra hofte til skulder. Så det her med at finde en måde at løfte på, som passer til en selv, det gør altså stor forskel for oplevelsen. Helt klart, det er jo lidt, det er nok sådan en klassisk vægtløftsquat, meget oprejst, nok også fordi der er mange, der er blevet hvad skal vi sige, sådan opflasket med hele den her idé om, at du må ikke løfte med ryggen, klar. Så du skal ikke komme forover, fordi så lægger du belastning på ryggen, og belastning på ryggen, det er noget skidt. Og så er det klart, så forsøger man jo at være så oprejst som muligt, fordi så mærker man det så lidt som muligt i lænden, men så er det jo så, man løber ind i et problem, hvis ikke man har bygningen og smidigheden til det, så kommer squat helt klart til at føles som et akavet lorteløft. Ja, og det gør det jo så desværre for mange. Så, ja. Så arbejde med din teknik, ikke kun i squat, men selvfølgelig også i de andre øvelser. Og ja, så på et spektrum ligesom med alt andet, ikke? At der er også nogen, der falder lidt i den anden grøft, hvor at så bliver det sådan en, hvis ikke du laver et seated row i, med albuen i en vinkel på 44,7 grader fra din overkrop, men den ryger op i 47,9 grader, så rammer du ikke lige den type af muskelfibre, vi vil have fat i den specifikke muskel, og så er det klart, så bliver det nok mere hæmmende for specielt nybegynder i hvert fald. Ja, og det vil nok især mest være noget for nørderne. Ja. Så når man ser på nogle sociale medier nu, hvordan meget, meget små detaljer i teknikken bliver gjort til en kæmpe forskel. Mm. Altså om du holder i skulderbredde eller 5 cm bredere, for hvor meget du bruger dine vinger i en rygmuskel, er en uinteressant overvejelse for de fleste mennesker, der træner. Ja. Det vil jeg sige helt ned til næsten, om du er overhånd eller underhånd. Det, at du laver en trækkeøvelse, er nok det fine første skridt. Jeg plejer at sige til mine klienter, altså hvis din skulder flytter sig bagud, og din albue bøjer, så er du nok ret godt kørende i forhold til at få aktiveret nogle rygmuskler. Ja.
og biceps. 3. Alt for korte eller alt for lange pauser i styrketræning. Ja. Der vil jeg sige en lille smule stereotyp måske, så oplever jeg ofte, at der er mange kvinder, der holder meget korte pauser. Og det hænger nok, i hvert fald min erfaring er, det hænger ofte sammen med den her idé om, at du skal lave et eller andet, fordi du skal forbrænde nogle kalorier. Men generelt set er det jo, hvis målet er øget fremgang i styrke og muskelvækst, ikke fordelagtigt at holde meget korte pauser. Så der snakker vi jo sådan en minut eller under. Vi vil gerne op og have måske omkring 2 minutter, sådan i som tommelfingerregel. Ja, det kommer selvfølgelig lidt også an på, er det dødløft squat, eller er det biceps curl? Ja. Der vil nok også være lidt forskel på, hvornår folk føler sig klar igen. Ja, fordi helt generelt ser man jo, at jo mere trænet folk bliver, jo bedre bliver de ofte også til at holde intuitive pauser anpassende længden. Mm. Så man kan sige, at man kan godt med 60 sekunders pause lave rigtig god og effektiv træning, især for muskelvækst, men man vil med al sandsynlighed være nødt til at tage flere sæt. Ja. Fordi man bliver så udmattet. Altså man kan ikke lave så mange reps eller så mange kilo, fordi man holder så kort pause. Mm. Holder man kortere end 60 sekunder, så vil jeg helt generelt sige, så er det nok næsten ikke engang styrketræning længere, fordi at den intensitet, man kan løfte med, vil være så lav. Jeg plejer også at sige til mine klienter, at hvis du føler dig klar efter et minut, så skal du have flere kilo på. Ja, det er nok en meget fin tommelfingerregel for de fleste. Især fordi mange jo ikke tager det ekstra sæt, hvis de holder kort pause. Ja. Så kunne man måske kombinere det med en anden øvelse i stedet, hvis det er fordi, man gerne vil træne i kortere tid, så man laver supersæt. Mm. Holder man mere end, lad os sige, 3 minutter i sin normale træning, 5 minutters pause, hvis det er rigtig tungt, så vil jeg også sige, så bevæger man sig over et sted, hvor man nok holder for lange pauser, med mindre vi taler meget højt niveau, og vi taler sådan nogle testscenarier. Ja. Så det her med at se på, pauselængden, hvad bruger jeg den på? Er den tilpas lang, uden at være for lang? Det vil også være noget af det, som for rigtig mange påvirker det, men ikke igen, lidt som du selv også sagde før, med det her med at blive overfokuseret på teknik. Vi mener det ikke på en måde, at du behøver at sidde med et stopur, nej. Og sidde meget nøje og overveje det, men det er jo fint at være opmærksom på, hvad er min tendens? Plejer jeg at sidde meget kort tid, eller bliver jeg siddende i sofaen med kaffe sammen med vennerne? Ja, sådan en safari-stol, man lige har taget med ud. Der plejer jeg også netop bare at sige til folk, at jamen, du kan jo prøve at time dine pauser bare i en enkelt øvelse, eller en enkelt træning. Ja. Bare lige for at få en idé om, holder du den mængde pause, du tror, du holder? Ja, og hvis det så viser sig, at det var faktisk kun 40 sekunder, så prøv lige at holde det dobbelt i hvert fald, og så se, hvordan det føles i dine sæt efterfølgende. Præcis. Og du får en idé om, hvor plejer jeg at ligge. Ja. Lad os kaste os over 4'eren. Mm. Et dårligt øvelsesvalg. Mm. Altså fordi al styrketræning er jo ikke skabt ens. Nej. Og det er jo igen også det der med, jamen, hvad er dit mål? Fordi hvis du gerne vil være verdensmester i backsquat, så er det nok en ret god idé at backsquatte en hel del. Omvendt har du mere et mål om at vil have meget store forlovsmuskler, jamen så er det ikke nødvendigvis, fordi backsquatten er det bedste valg, så kunne det være et hacksquat for eksempel, kunne være en mulighed, eller leg extensions for den sags skyld. Hvor du får ramt forlovet lidt mere specifikt, og du måske også har nemmere ved at køre til grænsen, udmatte dig selv lidt mere, fordi der ikke er det samme tekniske krav til øvelsen. Klart. Og det er jo det der med, at der er jo ikke nogen øvelser, du skal lave, hvis ikke du har et meget specifikt mål. Så hvis du gerne vil være sundere, eller bare gerne vil træne dine ben, om du så laver benpres, lunges, eller squat, er jo meget underordnet. Så det er klart, at et effektivt og godt træningsprogram, det består jo for de fleste mennesker primært af større basisøvelser, som træner flere muskelgrupper samtidig, kombineret med nogle isolationsøvelser, som kan have fokus på de muskelgrupper, du gerne vil have noget ekstra kærlighed til. Mm. Men det vigtigste, man kan beskytte i et træningsprogram, eller med et træningsprogram, det er jo vedholdenheden. Så det er, at man synes, det er sjovt at træne. Så hvis du har en anden fordeling mellem basisøvelser, isolationsøvelser, eller du har en lidt anden måde at bygge det op på, end hvad der i gåsøjne ville være optimalt ud fra et teoretisk standpunkt. Mm. Men du gør det, fordi det er det, der motiverer dig, det er det, der gør, du holder ved, så er det jo nok stadig et godt træningsprogram for dig. Ja, så er det jo der, hvor så bliver det jo faktisk nok optimalt. Ja. Fordi det bliver jo ikke optimalt, hvis du ikke får det lavet. Nej. Lige meget om vi i teorien ville tænke, at det her var bedre, hvis vi skulle optimere, men jamen, hvis ikke du får det gjort, så er der ikke noget optimalt ved det. Nej, så i hvert fald kan man sige, vil jeg nok bare huske på, at når folk taler om, hvad er en god øvelse, så er det næsten altid kun ud fra mekaniske betragtninger. Mm. Altså sådan, hvor er der et stort stræk på musklen, bliver den taget igennem et stort bevægeudslag, kan man løfte nævneværdige kilo?
og så videre, så videre. Alle sammen betragtninger, som jo er vigtige ud fra et resonemang om, at muskelmasse eller styrke altid må være målet. Mm. Men hvis det er en øvelse, som for eksempel føles ubehagelig, eller man bliver svimmel eller forpustet på en måde, man ikke kan lide, jamen så er det måske ikke de andre mekaniske betragtninger, som skal træde i forsædet. Men det er jo de overvejelser, man kan gøre sig. Helt klart. Så har der jo tidligere været meget sådan fokus på, er det maskiner eller frie vægte, og i dag kan vi jo i hvert fald tillade os at sige, at når målet er muskelmasse, så er det mindre vigtigt, om det er maskiner eller frie vægte. Kun for styrke, hvis man har mål om styrke i en specifik bevægelse, vil det være mere anbefalelsesværdigt med frie vægte, hvis det er frie vægte, man ønsker at være stærkere i. Ja, altså det er jo netop det, ikke? Altså er det de klassiske squat, bænk, dødløft for eksempel, jamen så er det klart, det vil være dem, man bør træne mest, og så kan man have nogle assisterende øvelser, der kan gøre dig stærk i nogenlunde samme bevægelse, og det er de samme muskelgrupper, der bliver taget fat i. Ja. Men ellers, ja, hvis du af en eller anden årsag har et ønske om at bare blive den stærkeste i verden i leg extension, så er det jo nok meget godt at fokusere på den. Ja, så styrke er lidt mere specifikt end muskelmasse, men helt generelt kunne man sige med øvelsesvalget i forhold til, hvordan mange gør, bare det at have et træningsprogram, hvor du laver, så i hvert fald i et eller andet omfang, cirka de samme øvelser hen over en måned eller to, vil gøre, at du bliver bedre til dem, og på den måde sandsynligvis vil kunne få en større fremgang. Yeah. Og hvis du siger til mig, du kommer altså ikke til at træne, hvis ikke du må lave nye øvelser hver gang, fordi du bare knus elsker variation, jamen så er det selvfølgelig bare det, du gør. Yeah. Ikke? Altså så i sidste ende beskyt det. Man skal huske på, at mange af de på en måde regler, der kommer inden for styrketræningsverden, handler om optimering. Optimering til et niveau, hvor hvis ikke du passer på det niveau, så er det jo en ligegyldig overvejelse. Ja, så optimering ud fra en linse, som ikke nødvendigvis er den linse, du kigger igennem. Ja. Fordi er det en hardcore styrkeløfter, der taler, jamen så kan det hurtigt blive lidt sort-hvidt, at du skal squatte, du skal dødløfte, du skal bænke. Omvendt taler man med en gymnast, så vil de jo nok sige, at kropshævninger og dips og lignende øvelser, det er bare kongeøvelserne. Fordi at fra deres perspektiv, så er det sådan det rigtige at gøre. Klart. Lad os kaste os over femmeren, som handler om nogle af de ting, der ligger rundt om styrketræning, som jo ville være kosten. Lidt ud fra sådan en tanke, hvis jeg bare træner hårdt nok, så er min kost ligegyldig. Ja, og det er den ikke. Der er lige meget målet egentlig af styrke eller muskelvækst, så er det en god idé at fokusere lidt på kosten. Ja. Sørg for, at du får nok energi til at få nogle gode træninger. Du får nok protein, særligt når målet er muskelvækst, så du simpelthen får det, du skal bruge, de mængder, du skal bruge for at kunne opbygge ny muskelmasse. Og så kan man sige, selv hvis det ikke engang handler om træningen, så vil det nok altid være en god idé at have bare et lille fokus på kosten, bare for sådan overordnet sundhed og velvære. Ja. Men det betyder jo ikke, når vi siger fokus på den måde, at man behøver at tracke alt, hvad man spiser til, kalorier, makronæringsstoffer osv. Men det er klart, det her med kaloriemængden, man indtager, den tæller jo uanset om du tæller, som du nævnte i forbindelse med forberedelsen til en anden episode, som vi ikke har optaget endnu. Mm. Så selvfølgelig betyder kosten rigtig meget, både for sundhed, styrke og muskelvækst, og selvfølgelig giver det god mening, at hvis du alligevel er i centret, lad os sige 2-3 gange om ugen af en halv time, 3 kvarter, at du med faktisk små indsatser kan gøre stor forskel. For eksempel så får den gennemsnitlige dansker jo noget mindre protein, end hvad der ville være anbefalesværdigt for et mål om større muskler eller blive stærkere, men det er klart, at hvis det er det, som slår dig lidt ud af kurs, jamen så er det måske ikke der, du skal lægge dit fokus, men man behøver ikke at spise som en professionel bodybuilder, for at det støtter ens træningsresultater. Nej, bestemt ikke, og altså forskningen nu tyder jo også på, at det er den gængse, hvad skal man sige, anbefaling i hvert fald i bodybuilding-kredsen, er jo omkring 2 gram protein per kilogram kropsvægt om dagen, og det har vi vidst i lang tid, nok ikke er nødvendigt. Det er fint at ligge der, men du kan også slippe afsted med noget mindre, og ja, nyere forskning viser sig også, at du kan nok ryge endnu længere ned, end det vi tidligere har tænkt nok var der omkring du skulle ligge, så det er ikke fordi, at det behøver at komme voldsomt højt op. Men hvis man netop har et mål om større muskler, og man ligger på 1 gram om dagen per kilogram kropsvægt, kan man lige få listet et lille proteinsnack ind, eller lidt ekstra til aftensmaden, så kan det måske godt gøre en positiv forskel i ens træning. Præcis. Nummer 6 går lidt i forlængelse af det og handler om, at i den verden, vi jo lever i nu, måske især i Danmark, så ryger der rigtig meget alkohol ind, i gennemsnit i hvert fald, og ikke så meget søvn. Ja, og det er ikke den bedste kombi i verden. Det skulle gerne vendes lidt på hovedet der, så det hedder ikke nødvendigvis rigtig meget søvn, men i hvert fald
rigelig søvn, og så måske lige lidt mindre alkohol. Søvnen spiller bare en stor rolle i alt. Både i forhold til at bygge muskelmasse, og hvis man vil tabe fedtvæv, generelt hvordan vi fungerer, rent kognitivt, og hvordan vi præsterer til træninger, der er søvnen bare vigtig. Den ligger ligesom sådan, hvad skal man sige, bunden for resten af dagen. Og alkoholen, man kan sagtens drikke alkohol og nyde det, og man kan også sagtens nyde en bytur, hvor der bliver hamret igennem en gang imellem. Men drikker man store mængder alkohol ofte, så skal man være opmærksom på, at det nok kommer til at have en negativ indvirkning på ens træningsudbytte. Ja, som nok især vil gøre sig gældende for mænd, ja. Og i mindre grad for kvinder. Det er jo også værd at tage med sig. Det betyder jo ikke, at man behøver at være afholdsmand for at, eller afholdskvinde, for at få resultater. Afholdsperson. Ej, det lyder alligevel lidt fra 2023. Så, altså for at få resultater af ens styrketræning, men især de her binge drinking, altså 5+ genstande ved samme lejlighed, kan være værd at være opmærksom på, og så måske også bare generelt se på, hvor mange genstande drikker man på ugentlig basis, hvis man er i den højere zone, som jo er blevet justeret ned i forhold til, hvad den var tidligere. Og jeg tænker, det på mange måder er jo lidt et selvforklarende punkt, men det er bare vigtigt igen at måske se lidt på helheden, hvis især man ikke føler, at man får de resultater, man gerne vil have med den indsats, man lægger for dagen. Ja. Syveren handler om ikke at være smidig nok. Ja, og der kan man jo tale lidt om, at det er jo ikke fordi, man på nogen måde behøver at have smidighed som en ballerina eller en, der er med i Cirque du Soleil, men det kan være indgangsbilletten til at lege med forskellige øvelser eller forskellige varianter af forskellige øvelser og forskellige teknikker i de øvelser. Så der er helt klart noget at hente også, afhængig af selvfølgelig også, hvad er ens udgangspunkt. Hvis man er ligesom mig, har spillet meget fodbold, og af en eller anden årsag, så virker det til, at de fleste fodbolddrenge, de bliver stive som brædder, så kunne det nok være en god idé at tænke, jamen hvis vi gerne vil have for eksempel en baglovsmuskel gennem et langt stræk i et rumænsk dødløft, så er det nok en god idé at være relativt smidig i baglovene. Ja. Ellers så er det bare svære at få det lange stræk, som er nødvendigt, hvis vi gerne vil optimere forholdene for muskelvækst. Ja, og så kan man sige, i stedet for at tænke, som nogen kommer til at tænke, mest mulig smidig, så handler det jo om, at smidighed er en adgangsbillet til at kunne lege mere frit med teknikken. Ja. Altså at kunne finde en teknik i en øvelse, som passer til ens kropsbygning og målsætning. Har man ikke smidighed nok, så vil man være begrænset til kun at kunne stå på bestemte måder i squat, ikke kunne holde bestemte positioner i dødløft osv., hvis det er de øvelser, man nogle gange ellers laver. Så behøver det at fylde 80% af ens træning, at man så skal gå til yoga i stedet, før man kan starte til styrketræning? Nej, selvfølgelig gør det ikke det. Men det, at du måske laver en opvarmning, med fokus på nogle mobilitetsøvelser, eller du kombinerer det, at du for eksempel laver supersæt mellem to styrkeøvelser, og så en tredje øvelse, som er en mobilitetsøvelse, så du i løbet af træningen får lavet nogle forskellige mobilitetsøvelser, jamen så ved du i hvert fald kommer bredere omkring. Og det er jo sådan, det er med det mest inden for træning og sundhed, det er ikke et spørgsmål om enten eller, men lidt mere både og. Ja, lige præcis. Og så også tænke, traditionel styrketræning kan også gøre dig smidigere, ja. Hvis du vel og mærke forsøger at bevæge dig ud i et dybere og dybere stræk. Ikke nødvendigvis den enkelte træning, men over tid ligesom tænker, jamen længere ned i det rumænske dødløft, eller lidt dybere i squattet. Men det kræver selvfølgelig lige, at du gradvist eksponerer, så du stille og roligt kan komme derhen, og det ikke bare bliver, nu skal jeg have en eller anden udefra til bare at skubbe mig ned i et stræk, hvor jeg ikke er vant til at være. Det er, ikke, ja, det er nok ikke så godt. Præcis. Nummer 8 handler om mangel på variation. Ja. Der vil jeg sige, specielt for folk, der er nye i træning, der er det jo nok lidt en klassiker, at de har fået at vide, du får et eller andet begynderprogram, og så hedder det 3x10, og så kører du 3 sæt af 10 gentagelser med en eller anden given vægt, og så bliver du ved med at gøre det. Og 3x10, det er måden, du så styrketræner på. Med den samme vægt. Ja, jamen det er netop det, ikke? Så dødløfter man med de grønne skiver, fordi det er jo den, man tager i dødløft. Og der kunne man jo godt lige tænke, variere kilo, antal sæt, gentagelser, frekvensen på, hvor ofte du træner en muskelgruppe. Der er mange måder at gøre det på. Ja, og det er ikke sådan, at man behøver at gøre det hverken fra træning til træning eller uge til uge. Det er også okay, at træningen den er den samme i flere uger i træk, men hvis du ser med, lad os bare sige en måned imellem, på en øvelse, at du laver samme sæt, gentagelser, kilo,
jamen så er det sandsynligvis noget, som er problematisk for din fremgang. Men der bliver også nogle gange en slags misforståelse, som på en måde lidt hedder, at man skal chokere og overraske musklerne ved hver uge at lave noget nyt, og det behøver man altså heller ikke. Tilpasning over tid kan jo også godt være 3x10 med 40 kilo i den første uge. Det er ret tungt, rier 1, og ugen efter laver man det med rier 2. Ja. Så har man stadig haft fremgang. Så er det klart, hen over tid, så skal man nok enten tage mere vægt på, eller lave flere gentagelser, hvis vi bare tog udgangspunkt i det eksempel i hvert fald. Ikke? Men det er ikke noget pres for at skulle hele tiden overraske, chokere og skrue. Nej, jeg tror det er Menno Henselmann, der har sagt, du kan ikke chokere kontraktile proteiner, eller du kan ikke forvirre dem. Den eneste, der er forvirret, er dig. Det er en meget nørdet måde at sige det på. Men ja, men jeg synes, det var meget godt. Trods alt meget sandt. Så det er de 8 punkter, vi havde udvalgt for i dag, som nogle af de mest udbredte fejl for folk, der starter med styrketræning, og som nogle gange kan være forklarende for, hvorfor du ikke får de resultater, du gerne vil, og derfor måske også mister noget af motivationen. Så hvis du får overvejet nogle af de her forskellige punkter, så er der en stor sandsynlighed for, at du vil få nogle af de resultater, som du drømmer om. Tak for, at du var med. Det var så lidt. Og til dig, kære lytter, der har lyttet til den her episode, så vil jeg håbe, at du kigger nærmere på, hvordan de her punkter de relaterer sig til din træning. Og det kan være, at det kun er et enkelt af punkterne, det kan være, at det er flere. Men forskellen er jo ikke, at du har lyttet til podcasten. Forskellen der er jo, at du prøver at implementere nogle af tingene i din egen træning. Ha' en rigtig dejlig dag.